Ja, vi er et ostemejeri her i Tavlo, et af Arlafoods største mejerier i Danmark, der producerer gul ost til det danske marked. Vi producerer blandt andet Ribehus og Klovborg. Og vi er en virksomhed, som har været en stor udvidelse gennem de sidste 3-4 år, og vi har udvidet vores kapacitet fra 25.000 tons til 64.000 tons. Og har en medarbejderstab på ca. 300 medarbejdere her i Tavlo. BBS er den engelske forkortelse af adfærdsbaseret sikkerhed, altså Best Behavior Safety. På Tavlo Mejeri arbejder vi med adfærdsbaseret sikkerhed, således at vi involverer medarbejderne i at tænke adfærdsbaseret i deres løsninger, frem for kun at tænke tekniske løsninger. En del af det arbejde, som vi har gjort her på Tavlo Mejeri, har været at sende alle medarbejdere på et grundlæggende BBS-kursus, således at de har været opmærksomme på arbejdet med adfærdsbaseret sikkerhed. Derudover har vi uddannet ca. 50 BBS-observatører, som gennemfører 300 BBS-adfærdssamtaler i løbet af året på mejeriet. LIA er en ny værktøj, vi har fået på Tavlo Mejeri til at registrere vores hændelser med sikkerhed. Og det bruger vi på den måde, at når der bliver oprettet en hændelse, jamen, så går vi ind og behandler den med det samme. Der bliver sendt en mail til den hændelsesansvarlige og arbejdsmiljørepræsentanten. Og på den måde så får vi vores tilløb til ulykker belyst, og vi får dem frem med det samme. De resultater, vi opnår, kan vi se via, at hvor vi måler vores frekvens, og vi har i dag en frekvens på 8, som er landskendt og måde at måle tingene på. Vi har også reduceret vores arbejdsulykker fra 20 til 8 og 3 her i 2016. Vi mærker også, at medarbejderne er involveret i arbejdsulykker i dagligdagen, og det giver også en god trivsel og medarbejdertilfredshed, som vi kan mærke, når vi taler med folk.